Hej alle sammen. Min navn er Mads. Jeg er, som I kan se, ret vild med tatoveringer og har været det, ifølge min mor i hvert fald, en tid, jeg var helt lille. Men jeg øh, der er også sidenhen, så vil jeg med det, blevet sociolog og faktisk begyndt at forske i det som sociolog, specielt fra det kropssociologiske perspektiv. Og det har jeg brugt en del tid på, og det er noget af den viden, jeg kommer for at dele med jer her i dag. Vi skal snakke om masser om tatoveringer i dag, specielt tattoo for trudelse. Men først vil jeg gerne lige definere for jer meget kort, hvad vi egentlig definerer som den moderne tatovering inden for socialvidenskaben, kan man sige. Og der kan vi kort snakke om, at det gået lidt fra, hvad man kan kalde en kulturel indikator, til noget, der handler om selvrealisering. Og en kulturel indikator, når det var det, der kan vi snakke om det der med, hvordan stammer de tit brugte, for eksempel hos maurierne, eller også hos, her hos vikingerne, til at vise, hvor jeg er fra, hvad tror vi på, hvor jeg er fra? Hvad har jeg gjort for nogle døde? Hvad for en status har jeg i mit lokalsamfund? Har jeg lavet et eller andet fedt, som vi alle sammen hader mig for? Alt sådan noget shit. Og nu er det blevet mere sådan noget, hvor, hey, se mig, jeg er vild med Marilyn Monroe, jeg har tatoveret hende nede på ballen. Og alt sådan nogle ting. Eller for eksempel som her, at man er begyndt at få tegnefilm og sådan noget på sig. Så det er alt som en selvrelation. Om det er så er, at man har oplevet et eller andet smukt med, at man var på en flytur til New York, og man synes simpelthen, man blev så forelsket i Empire State Building, at den tatoverer man lige op ad brystet, fordi man altid gerne lige vil huske på det. Det kan også være fint i sig selv, eller man er så vild med Pokémon, og specielt i oprindelige 152, at man skulle lige få evigt sit yndlingshold der. Eller som jeg har været lidt fjollet at gøre, at man er så helt vild med Star Wars, og har været lille, at man har simpelthen plastret armen til i Star Wars-figurer, hvilket nok ikke helt var gået tilbage i vikingetiden specielt, da for det første var der ikke Star Wars dengang, hvilket jeg allerede græder over inde i mig selv. Men også da de nok havde været lidt sure over, hvor meget jeg tilbyder andre guder, end øh, Thorne. Men det er en meget vigtig distinktion at have med her, at det er sådan den moderne tatovering. Det handler lidt mere om selvrealisering. Ikke at kulturen er blevet væk, men det handler meget mere om selvet nu om dagen. Og så er det nu vi kommer til sagens kerne, jeg gerne vil snakke om. For som øh, mange nok ved, så er tatoveringer blevet meget populære i dag. Mere end de nogensinde har været før. 15% af den danske befolkning har dem. En meget højere procent, nok noget der minder om 30 blandt dem, der er 18-35 i dag. Men med det af populariteten kommer der selvfølgelig også en stigning i fortrydelse. Og nu er det ikke, at jeg skal stå her og hive en masse personlige eksempler op, og jeg har heller ikke fortrudt nogen af mine services, så inden charten for, at den kommer for meget i gang, så vil jeg ikke give nogen personlige beretninger om, hvem der har fortrudt, jeg kender, eller om jeg har. Det vi skal snakke om her er mekanismerne fra et sociologisk perspektiv, hvorfor, hvordan jeg egentlig vil forklare for det forskning, jeg har lavet, hvordan det egentlig foregår, når man fortryder en tatovering. Og der handler det super meget om det, jeg på engelsk kalder connections, altså hvordan man forbinder sig med sin tatovering. Og det, jeg først vil forklare, at der er to måder at gøre det på, sådan bredt set. Der er den individuelt forbundet tatovering, den individuelle connected. Og det er sådan noget som, at man havde en eller anden fed oplevelse engang, når der stikker lidt dybere, når man har tænkt længe over. Det kan være, at ens far er afgået ved døden en gang for nogle år siden, når man har forivet dem med noget, der minder en om dem, det kan være et minde om en barndomsven, en fed oplevelse, man havde et eller andet sted i verden, eller et eller andet projekt, man opnåede, et eller andet, der på en måde markerer en transition, eller noget, man gerne vil mindes om. Og så er der de socialt connectede tatoveringer. Det er lidt mere for eksempel kærestens navn. Sorry, den er med. Jeg ved godt, der måske sidder nogen hoveder, der har i ved kærestens navn, men der er desværre to personer om det, derfor socialt. <laughs> men... Der er også noget, som hvis man lige får lavet en øh, tatovering, fordi det havde resten af fodboldklubben, eller man lige får forivet en brugtur, man havde et eller andet sted i verden, fordi man tænkte, at det her det er bare så fedt, som livet bliver, så derfor så skal man lige forivet det med et eller andet logo af en slags, eller et minder om et tequila-flaske. <laughs> det, men generelt er sociale, sociale connected tatoveringer, det har noget at gøre med, med, en, med en form for, hvad skal man sige, definition af tatovering, en form for oprindelse, der kommer udefra hvor de individuelt connected tatoveringer, der kommer ideen til der og oprindelsen for tatoveringen, så at sige, indefra. Det kommer fra os selv. Og det er om så det er den dybe forklaring med, med at man mindes sin far, afdøde far, eller om det er bare er mig og vi lavede det her projekt, vi har lavet en super fed tegning, jeg er vild med kunsten, jeg er vild med hans kunst, og den sidder nu på mig, og det er min unikke tatovering. Det kan faktisk også være nok. Så kommer vi lidt videre, og nu skal vi stikke lidt dybere, det gør vi ved hjælp af en af mine yndlingssociologer på området, der hedder Paul Sweetman, og han snakkede om, at tatoveringer, de forankrer selvet. Og der vil jeg gå lidt videre end det, fordi de forankrer ikke bare selvidentiteten sådan bare positivt, og man var sådan, ja, så ved jeg, hvem jeg er. De forankrer den nemlig både på godt og ondt. Og vi, lad os lige starte med et godt eksempel. Det gode eksempel er, ligesom vi kom ind på før, at man mindes eller andet. Man, det kan være, at man tænker, fuck, jeg kom endelig igennem min universitetsuddannelse. Det her skal for for livet. Jeg er så stolt over, hvad jeg har opnået, hvad jeg har klaret. Og så finder man på et eller andet. Det kan være en sætning, det kan være et motiv, som for evigt vil minde en om det, og for altid vi vil sidde der på ens krop, og minde en om, fuck, jeg klarede den, jeg er blevet sådan noget, og jeg er et skridt nærmere det, jeg gerne vil blive. Det kan være et af de gode eksempler. Men så er der så også måske de lidt dårligere ting at tænke forankre. Det kan være, at man var på en drugtur i Spanien, og man tænkte lige der i øjeblikket, fuck mand, det her det skal for evigt for resten af tiden, fordi jeg har været ude og score en masse søde piger eller drenge, alt efter man er, og hvad man er til. Og så tænker man bare i the moment, fuck mand, det kan ikke blive bedre. Jeg hopper lige ind i den nærmeste tatuør for at det her. Men Problemet er, selvom man tænker på det tidspunkt, at de her venner, den her gruppe, det skal jeg bare mindes om for evigt, og jeg skal aldrig glemme det her. Det var bare det fedeste, og jeg vil aldrig nogensinde stoppe med at elske drenge. Det var simpelthen bare det fedeste i verden, og Tony, du er bare en kammerat. Og... Så sker der bare det, at når man så går nogle år, så har Tony flyttet til Skotland, og du er måske glider lidt væk fra de andre drenge, og I spiller ikke fodbold sammen mere. og pigerne de gider ikke danse med nu i byen nu, og de har måske sket et eller, andet, et eller andet drama. Og så er det måske heller ikke så fedt, når du skal ud og imponere den nye arbejdsplads, eller den nye kæreste, eller de nye venner, der står til kiler nede under armen på dig. Det er måske ikke det smarteste i verden. Men problemet er, at det er stadig forankret om dig. Fordi du har stående det, at der står til kiler nede under armen på dig, og du har bacardi flagermusen tatoveret på den anden arm, så er der stadig forankret i dig, og de konnotationer, der kommer af det, er forankret. Også selvom de kan være negative, eller det kan være, at du tænker, fuck, det er jo ikke sådan, jeg er i dag. Sådan er jeg ikke mere. Jeg er ikke sådan en drukbold, der bare rører rundt og tyller en helt bakardi flaske og så bagefter spørger, om vi kan tage en bane en coke. Det er ikke sådan, du er mere. Men sådan kan folk stadig se dig på grund af det. Og derfor forankrer du nogle negative følelser, og det her kommer ind og rammer din connection med din tatovering negativt. Og det er så der, hvor det netop sker, det vi jeg snakker om. Med at når, det, din, når din, connection med din tatovering så tynger, så så er så negativitet, og du ikke længere kan se dig selv i den, du kan ikke længere forbinde dig til den, så bristes den uh, forbindelse med den, den connection går i stykker, og så er det faktisk der, man fortryder det. Det er, først, det er, det er der, hvor man generelt set kan se, at man fortryder det. ikke? Fordi uanset hvad grunden kan være, det kan være, at du synes, fuck mand, det motiv er egentlig super eller den stil er slet ikke mig mere. Eller det kan være, at det er noget dybere stikkende, hvor du tænker, det der var super fedt en gang, og jeg elskede hende sikkert super meget, men det er ikke så fedt, at der står række nede på røven af mig mere. Og sådan kan det sagtens være. Men uanset hvor dybstikkende grunden har været før, hvis du mister forbindelsen, så er det, en så er det at du fortryder tatoveringen, og desværre er det sådan, at så kan man kan snakke om, at man kan fjerne dem i dag. Men hvis man skal lytte til forskning på det område, så kan du faktisk ikke. <laughs> men, for, men for tvivl ej, det er ikke så forfærdeligt svært at undgå fortrydelse, eller man kan ikke undgå det fuldstændig. Men hvis man gør, hvad der står specielt op i det ene hjørne der, og tænker sig lidt om, det er det vigtigste af det hele. Og her er der ikke tale om, at du skal ud på en eller anden sjælevandring, eller at du skal ud på en interrail-tur gennem hele Indien og prøve at finde dig selv, fordi du bare har brug for at vide, om du er helt dybt nede, inden du får en tatovering. Det er ikke nødvendigt. Det kan stadig være så lidt, som at man bare tænker sig godt om, og tænker og egentlig reflekterer over sig selv og ens egen identitet, i forhold til, hvad det er, man har tænkt sig at gøre, for der er en permanent udsmykning på kroppen. Og selv med laser, så går den ikke helt væk. Så det, det kræver bare lidt omtanke. Det kan være nok, ligesom jeg, ligesom jeg nævnte tidligere, bare tænke igennem, okay, hvad synes jeg egentlig om det her? Er det en fed stil, jeg godt kan lide? Er det noget kunst, der går virkelig meget op i? Er det noget, jeg virkelig brænder for det her? Hvordan synes jeg egentlig, det vil se ud? tænker over, hvordan vil jeg se ud, når det bliver ældre? Kan jeg også deal med os? Tænker over, kan jeg egentlig håndtere det, der kommer med det? For tatoveringer er stadig stigmatiseret til en vis grad, specielt hvis du kommer uden for storbyen. Så det skal man også tænke over og tage med. Selvfølgelig hjælper det også, hvis du får en dybstiklet tatovering, det er altid godt, hvis du har en pipe tatoveret, fordi du mindes den pipe, din morfar røg på, da jeg gik ned af Nyhavn, da du var lille, og han lagde an på damer, og du fik en is i hånden. Det er også fint. Det er aldrig dårligt at have dybe meninger heller, men det behøves bare ikke. Det er ikke nødvendigt for at ikke at fortryde en tatovering, og, og godt nok kan du aldrig være helt sikker på, at du ikke fortryder en dyb tatovering, og du kan heller ikke være helt sikker på, at du fortryder en ikke så dyb tatovering, du har fået, fordi det havde alle veninderne, eller det havde alle drengene eller modetatovering af det. Generelt vil jeg, holde, vil jeg selvfølgelig råde til, at man holder sig væk fra at blande mode og tatoveringer, er mode er omskifteligt, og tatoveringer, som sagt, er permanente. Du kan ikke lige skifte den med sæsonen. Der er ikke lige en ny farve, når du kommer til efterårskollektionen. Der er ikke lige noget, du kan se på, på om sommeren. Og den kræver solcreme også. Så du er fucked for at sige det livet. Men hvis med, med, lidt omtanke, ikke det dybe, du behøver så ikke at tage, en med, tage ud på en omvandringstur og finde dig selv. Det kræver bare at tænke dig om, og så, som jeg har skrevet der, you don't have to get deep, but get personal. Det handler bare om, at det skal være personligt. Det skal være noget, der kommer fra dig. Det, skal, det er det allervigtigste. Og du kan ikke være helt sikker på, at du ikke fortryder den, men jeg kan love dig for, at der er en meget større chance for, at du er gladere for den, når den kommer fra dig, end at den kommer fra udefra. Og så vil jeg sige rigtig mange tak, for at I vil have mig tale så på.